Hej og velkommen YouTube. I dag vil mig og Martin lave en challenge med Martin. Og kom også ud på hans kanal, den her Martin Christen. Men den her selvfølgelig challenge med Max. Altså, så husk at gå ind og abonnere ham. Der er den med en abonnent. Og hvis det er, så kommer der stå i slutningen af videoen, hvad han hedder det. Men bare lad os komme i gang. Vi starter bare med at putte noget flormelis i. Det er lidt ligesom en smoothie channel. Det er ikke en smoothie channel, så den er bare sådan lidt ny på YouTube og det. Det er lidt ligesom. Du skal bare... Men nej, men han er bare sådan lidt ny på YouTube, man skal lige vide, hvad de her ting og det hedder. Ja. Det er bare en channel, som er sådan. Så putter vi bare noget kakaopulver i. Så skal du. Er det sådan nogle tegn, her vi skal have? Ja. Good job, Martin. Og jeg står så og skærer et æble, som der så skal ned i os. Så tager vi noget salt. Det skal I bare komme med til for meget af. Så der tager vi ikke så meget af det. Så derfor tager vi kun så lidt her. Nu er det ikke til så meget af. Det er lidt farligt, hvis vi spiser for meget af det. Og så skal jeg putte lidt æble i? Nej, jeg vil bare putte æblerne i. Vi tager altså sådan her, cirka. En 4 stykker i. En 4 stykker, så kan vi spise lidt ved siden af. Ja. Og den må måske lige lidt stor. Jamen, det er fint nok. Sådan der. Du kan bare begynde at rydde lidt op, hvis det er, Martin. Vi skal også lige have lavet noget chili. Martin. Så skal vi have puttet noget chili i. Og der skal en hel del i. Det må da ikke være en skefuld, det der, tror jeg ikke det. Sådan der. Det var chilien. Hvad mangler vi? Mel. Putter vi lige noget mel i. Har du puttet kakao i? Ja, det har jeg. Og bagpulver? Nej, det har jeg ikke. Men nu putter vi lige melen i først, Martin. Ja, det gjorde. Nu mangler vi cornflakes. Så lige nogle cornflakes i. Men det er sådan ikke svært sammen med skænke, der tager bare sådan, det drysser bare sådan lidt ned, så bliver den ikke sådan der. Ja. Og var det ikke, nej, så mangler du lige noget bagpulver. Så tror jeg, vi er færdige, er vi ikke? Jo. Sådan der. Sådan der. Og så vil vi bare blande det op med noget vand. Men nu vil vi bare putte vand ned i vores glas, koldt vand. Så vil jeg bare lige fylde det helt op. Det ligner kakao! Så stiller du det bare lige over, så skal vi have, så tager vi lige det andet glas. Og så skal vi rejse lidt rundt. Jamen, vi skal ikke, så rører vi det lige rundt. Der er ikke ret meget kakao i den her. Det er min. Og så skal vi bare lige røre det rundt. Vil du røre det rundt, Martin? Ja. Nu er vi så røret det rundt, men så vil jeg bare lige sige, at taberne ikke også får sådan en slag her. Han vil få sådan en der, hvor man gør sådan her, sådan der alt, hvor man kan. Men vi vil bare drikke den nu, så det er ham, der først brækker sig. Er klar? 3, 2, 1. Og de ser altså sådan her ud. Det ser sådan her ud. 3, 2, 1. Nu! Nej, det vil jeg ikke råde hjem. Do not try this at home. Vi vil lige tage et glas vand, så skulle det lyde med. Jeg troede, det var bedre. Shit, det var elendigt. Do not try this at home. Jeg har forstået det, Martin. Er du klar? Men altså, tak fordi I så med. Så husk at gå ind og subscribe Martin Christen på YouTube. Og subscribe mig og like videoen, hvis I synes den var god. Og jeg laver også en raffelrutine her snart. Så det var bare det, vi ses. Hej hej.